Hej, Søren fra grilltips.dk her. Lad os lige prøve at gennemgå nogle af de sikkerhedsfeatures, du selv kan løse, så du har en gasgrill, der virker mange år endnu. Inden du sætter den næste gasflaske på din grill, så vil jeg faktisk anbefale dig, at du lige tjekker dit udstyr igennem og sikrer dig, at det er forsvarligt at arbejde med. Se nu sådan en slange som den her. Den har siddet ude i vind og vejr. Den er mørnet af sol og vind, og derfor er den ikke længere tæt og forsvarlig. Sådan en slange her skal du skifte ud, og det skal du gøre med en ny sikkerhedsgodkendt slange, som du kan købe i dit lokale byggemarked. En god fingerregel, det er faktisk at tjekke sit gasudstyr 2 gange om året. Det vil sige få tjekket regulator, slange og de samlinger, der er inde i grillen, som fører gassen rundt. Og der er faktisk et rigtig godt råd til, hvordan du kan tjekke lækage fra sådan en gasslange her. Du kan gå i en campingbutik eller en sejlbådsbutik og finde sådan en lækagespray, men der findes altså også en nemmere måde at gøre det på med ganske almindelige husholdningsremedier. Du tager en skål med en lille smule vand i, masser af opvaskesæbe i, og så kan det faktisk bruges til at tjekke, om der skulle være en lækage. Så bruger man børsten og sæbevandet til forsigtigt at duppe ned på samlingen her. Og hvis der er en lækage, så vil der opstå bobler lige med det samme. Og når du så har tjekket slangen hernede, så følger du den naturligvis ind i grillen. Derinde, hvor der sidder en fordeler, og sørger for, at den også bliver penslet med sæbevand og tjekket for lækager. Et rigtig godt sikkerhedstip, når du skal tænde din gasgrill, det er altid at gøre det med låget åbent. På den måde kan du se ned i grillen, om den tænder, som den skal. Rigtig mange grills i dag har jo eltænding i en eller anden form. Så det vil sige, at man skal høre efter, om gassen løber, og man skal se, om der kommer en flamme. Kommer der ingen flamme, så sluk med det samme igen. Lad grillen stå åben, og lad den lige ventilere igennem, før du prøver igen. Sådan en grill med elstarter, som står ude i alt slags vejr, kan altså godt få en lille smule fugt, som gør, at elstarteren kan have svært ved at tænde flammen. Prøv igen. Hvis det ikke lykkes, så må du have fat i en tændstik eller en lighter. Det er altid vigtigt at kigge ned i grillen og sikre sig, at flammen tænder. Den hyppigste årsag til uheld ved en gasgrill er det, der hedder en fedtbrand. Og en fedtbrand den opstår, hvis man ikke sørger for at rense og rengøre sin grill jævnligt. Når man så griller noget med meget fedt i, så drypper fedtet ned i de rester, der måtte ligge ned i bunden af grillen her, og det kan nemt antænde. Hvis uheldet er ude, og du får en fedtbrand i din grill, så er der nogle meget nemme regler, du skal følge. Først og fremmest, luk låget på grillen, da det i mange tilfælde kan få ilden til at dø ud, og så er det overstået. For en sikkerheds skyld, sluk for regulatoren, væk med gasflasken, så den ikke står i nærheden af grillen. Står du herude med en dansk vand eller en kold øl, så kan du også bruge den til at slukke fedtbranden med. Er fedtbranden voldsommere end det, så skal der en spand vand til, eller i værste tilfælde, så har jeg sådan en pulverslukker siddende i mit grillkøkken, men det er altså den absolut sidste udvej, og den tror jeg aldrig nogensinde, jeg kommer til at bruge. Enkelte producenter af gasgrills tillader, at man sætter en mindre gasflaske ind under grillen, så den er skjult derinde. Men jeg vil jo altid anbefale, at man har sin gasgrill stående uden for grillen, væk fra varmekilderne, og med en mulighed for hurtigt at tage den fra, i tilfælde af, at der skulle ske noget. Nogen bøvler med at sætte sådan en regulator her på. Det har jeg faktisk også selv gjort, men lad mig vise dig et super nemt trick til, hvordan du nemt får sat den på. Først og fremmest er det vigtigt, at der er slukket for gastilførselen på regulatoren. Så presser man kransen her op. Trykker ned over til, der kommer lidt klik, og så sætter man bare sine fingre ned og trykker på plastikkransen her. Klik, så er den på. Og er man i tvivl, om den sidder rigtigt, så løfter man lige lidt i flasken. Den sidder rigtigt. Så kan du tænde for gassen, og så er du klar til at grille. Og husk så lige, man griller naturligvis altid kun udendørs, hvor der er god ventilation.